Jeg hedder Martin, og I må undskylde mig lidt, hvis min stemme den knækker lidt i dag. Jeg er en af de her heldige, der har været afsted på en konference. Jeg lige kom hjem fra USA, NG-Conf, og det her airconditioning, de har derovre, som lidt jetlag. Det har sådan lige taget det værste af min stemme. Jeg vil snakke lidt om, hvordan vi bruger Angular her i firmaet, og nogle af de udfordringer, vi har haft i forhold til ligesom at integrere det i vores workflow. Altså det, at vi laver e-commerce løsninger og ikke laver sådan de her små single page apps, som måske ofte er det, som man lige forbinder med Angular. Ja, altså der kommer til at være lidt om, hvad vi har gjort tidligere og hvad vi gør i dag, og så vil jeg sådan lufte lidt om, hvad det er, vi har tænkt os at gøre i fremtiden. Og det er altid godt at få det spørgsmål. Det kan vi godt undvære. Yes. Ja, lidt om, hvad vi har brugt tidligere. Altså jQuery selvfølgelig. Altså det har jo selvfølgelig været, det kender alle til, og vi har brugt det i stort omfang, selvfølgelig med alverdens ekstra plugin mast henover. Derudover så har vi brugt Required.js. Og hvis I ikke kender Required.js, så kommer I måske til at kende det, eller i hvert fald noget, der ligner det, når I måske tager fat på Angular 2. For det er en module loader til AMD specifikt, som er lidt a la CommonJS til Node, men lavet til browseren, og derudover også asynkront. Det giver en fordel i og med, at selvfølgelig man kan indpakke sin kode i moduler, ligesom man gør i Node. Seriously. Går vi lige basic mode i stedet. Sådan glad. Og så har vi også i høj grad brugt det til at lazy load ressourcer på de her lidt større sites, hvor altså, så har vi haft en relativt lille main-fil, og så når man har ramt en backend-renderet site, så har vi så kunnet require det ekstra kode, der ligesom skulle til for at rendere den funktionalitet, der er på siden. Og med jQuery, der kører det super lækkert, for der er ikke sådan du smider bare de event handlers på, du nu vil have, og så kører det bare. Derudover så har vi brugt et templating-system, der hedder Handlebars, som er sådan en mustache-baseret system, og ligner lidt den måde, som Angular også laver templates på, men det er udelukkende envejs kommunikation. Og det betyder, for at få rigtig meget funktionalitet, så bliver man stadigvæk nødt til at bruge jQuery til ligesom at attache nogle event handlers, og måske modificere dommen. Og det giver så gav os nogle udfordringer, fordi at så er der problemer med, er den her template nu renderet, inden jeg begynder at påvirke ting med jQuery. Alternativt, hvis templatet bliver re-rendered, hvad har du så ændret med jQuery, som du lige pludselig ikke ved i dit template, fordi at, hvad skal man sige, dommanipulation og data er ligesom to separate ting. Så det giver selvfølgelig også noget cowboy-kode. Altså det er der ingen tvivl om, at det er vi skyldige i, og vi har de her typisk en fil med en hel masse logik i og fuldstændig uoverskuelig. Og det er jo dejligt. I dag bruger vi Angular, og grunden til, at vi valgte Angular, det er fordi, altså jeg tror, det der først og fremmest tiltrækker os, det var egentlig det her med, at der var two-wise binding. Og det virkede utrolig smart, sådan lige ved første kig, specielt i forhold til handlebars, fordi lige pludselig så, i stedet for at vi skulle ind og manipulere dommen med jQuery, så kunne vi nøjes med at bare manipulere data, og så opdaterede viewet sig automatisk. Derudover så er Angular jo, altså jeg ved ikke, hvor erfarne alle er. Der er helt sikkert nogen, der arbejder med Angular i lang tid, og noget af det her, det vil sikkert være basic. Men vi dækker det bredt. Men altså det er full feature. Det vil sige, at udover at der er et templating-system, så er der altså en masse til routing, og der er til
så strukturering af din kode i det hele taget. Det er skalerbart, og det her med, at det strukturerer din kode, det gør, at det gerne skulle være nemmere for os ligesom at arbejde på i fremtiden. Angular tvinger i høj grad en til ligesom at bruge en ensartet måde at lave sin kode på, hvis man altså overholder guidelinesene. Derudover så ligger Angular i høj grad op til, at vi tester. Det er vi så ikke helt så gode til endnu, men dem af jer, der var her til vores Angular talk, de så Morten Kjærstein snakke lidt om, hvordan vi bruger Protector på Sylvan-projektet. Derudover så er det vel supporteret, og der er en stor brugerbase, og det er Google-drevet, og de her ting, det er lidt vigtigt for os, fordi at vi er et stort firma, og vi skifter ikke lige framework fra den ene dag til den anden, og vi er rigtig mange udviklere, så når vi tager et nyt framework ind, så er det en investering, mange mennesker skal lære at forstå det. Så det er lidt vigtigt, at det ikke bare sådan dør efter et halvt år. Vi bruger stadigvæk Required.js, men bedre end vi gjorde før. Vi bruger det sammen med Angular til at lave moduler, og det Required.js kan, altså man tænker Angular og Required.js, de her moduler begge dele er det ikke det samme. Ikke helt, fordi at det som Required.js gør, eller hvad skal man sige, JavaScript-moduler generelt, også ES6 og Common.js, det er, at de styrer dine dependencies, og her mener vi filer. Så du kan ligesom sørge for, at de filer, der faktisk skal loades for, at det her modul det kan eksekvere, de bliver hentet ind. Og hvad skal man sige, et modul er ekspressivt, altså det definerer sin egen dependencies. Du behøver ikke selv at vide, at jeg skal have de her script tags i en bestemt rækkefølge i en eller anden fil. Du har en script loader, og så sørger du for i modulet ligesom at styre det. Og det er også noget, som man ser i TypeScript og selvfølgelig i Angular 2. Vi bruger stadigvæk noget jQuery, simpelthen fordi at der er rigtig mange plugins til jQuery, og ja, det kan vi simpelthen ikke, vi kan ofte ikke komme udenom det, så vi har det egentlig på fra starten af, og på nogle projekter, der vælger vi så at pille det fra, fordi vi ligesom siger, her vil vi ikke bruge det, men ofte så viser det sig, at vi lige skal bruge et eller andet funktionalitet, som kun lige findes i det plugin. Alternativt kan man lave det selv, men så kræver det jo bare mere tid. Som sagt, vi bruger det aldrig direkte, helst via et directive, fordi vi vil gerne være så Angular-agtige som muligt. Så bruger vi noget Node og Grunt til byg. Den måde, vi bruger Angular i dag, det er, at vi bruger widgets. Jeg bruger det som et widget-system egentlig. Altså, vi har stadigvæk Sitecore, som er det primære CMS, vi bruger her i huset, og det leverer backend-renderede sider. Men vi vil gerne berige det med noget funktionalitet, noget frontend-funktionalitet, og det er så det, vi bruger directives til. Fordelen ved directives, det er jo, at de er genbrugelige. Så ofte så skal man lige tænke lidt over, hvordan, altså ikke indkapsle det i alt for meget logik i et directive, men måske prøve at gøre det lidt genbrugeligt. For eksempel noget lazy load af billeder eller sådan noget, kan man formentlig bruge mere end et sted. Der er ikke nogen grund til at lave en product spot loader, og så kun have funktionaliteten der. Vi bruger også location rigtig meget til at lytte på URL'en. Specielt på filtersider. Vi bruger ikke routing. Man kan sige, at routing kunne man også bruge til at lytte på URL'en, men routing giver ikke så meget mening for os, fordi at det som sagt ikke er en single page app. Det eneste sted, hvor vi rigtig bruger routing, det er i checkout, hvor at Angular egentlig overtager alt vores routing for os, og så er det først, når man kommer til enten vores payment provider eller på kvitteringssiden, så kommer man ligesom tilbage i det normale flow. Lidt udfordringer. Angular er svært, eller komplekst i hvert fald. Det er en helt ny måde at tænke på. Og det tog i hvert fald lidt tid i vores virksomhed for lige at få alle helt med ind, og der var ligesom et projekt, der ligesom måtte tage teten. Jeg skal ikke sige, hvad det er for net, men der blev brugt lidt flere timer end normalt. Derudover så en af de store udfordringer, vi havde, det er det her med, at Angular kræver en bootstrapping, fordi det er en app. Det vil sige, at det skal kende alle sine dependencies på det tidspunkt, det bootstrapper. Man kan ikke sådan lige komme ind på en ny side og så bare sige, at jeg skal også lige bruge det her.
Ikke som udgangspunkt i hvert fald. Der er nogen, der har lavet nogle plugins, der kan gå ind og modificere Angular lidt, hvordan man gør det. Så det vil sige, at vi kan ikke på samme måde, som vi gjorde før, lige lazy hente en fil ind, og så kører det bare. Og det betyder også, at vores egne kunder kan heller ikke bare lige, det er ikke lige smide noget Angular-funktionalitet ind i Sidecore i en eller anden rich text editor, og så forvente, at det kører som en del af vores app, fordi at appen skal kende til den her dependency. Det er blandt andet noget af det, vi bruger Angular til. Altså, vi bruger manuel bootstrapping, og vi er stadigvæk afhængige af, at vi ligesom har hentet alle ressourcer og kender til dem, når vi bootstrapper, men vi kan stadigvæk godt gøre det. Og det vil jeg lige vise hurtigt, hvis jeg ellers skal se min mus her. Et hurtigt eksempel på en modulfil her i Require.js eller AMD-modul-syntaksen. Der har man den her define, hvor man har sine dependencies lidt, som man kender det fra Angular. Det er bare et service locator pattern i stedet for dependency injection, men princippet er det egentlig det samme. Så har vi vores Angular-modul, som har et factory, som bliver returneret. Og inde i vores manual bootstrap fil her, der har vi, det er igen et AMD-modul, og det exposer to funktioner, load ng modules og bootstrap. Og det sådan helt simpelt gør, det er, at det har et array, der er nogle prædefinerede moduler, og ja, vi har prefixet det med ng, fordi det er det, Angular siger, man ikke må, men det gav lige mening, dengang vi gik i gang med at bruge det, så kunne vi ligesom separere, hvad der var Angular og hvad der var jQuery GOIL. Så der ligger lidt refactoring for os på et eller andet tidspunkt. Vi har de her allerede eksisterende moduler, og så kan man ude fra siden af kalde require main. Det vil så se sådan her ud. Og så sige load ng modules, og så kan man sige, så har man et eller andet modul, som har et eller andet navn, og det bliver så tilføjet til det her array inde i vores bootstrapper. Og så har vi en anden funktion, der hedder bootstrap, som sørger for at require alle de her filer, der ligesom er lagt ind i arrayet, og derudover så bootstrap det på document-niveau. Og det vil så sige, at i bunden af siden, der har vi bare den her bootstrap-proces. Det her, det giver jo noget overhead, kan man sige, fordi Require.js fylder lidt. Og det er selvfølgelig det, det er flere requests, så i forhold til at have det i en fil, så giver det selvfølgelig en lille smule overhead, specielt på mobil. Og derfor så er det heller ikke noget, vi bruger på enten projekter som really? Så vi bruger det kun, hvis vi har et site, hvor der ligesom er en fælles mængde kode, og så måske nogle større klumper, hvor det kan betale sig ligesom at loade det ind. Eksempelvis har vi Kamstrup, som har et reklamesite, og så har det sådan et infocenter og en shop, som begge to ligger bag login, og som har ret meget funktionalitet i sig internt til Kamstrup. Og dem har vi valgt ligesom at lazy load på den måde. Så deler vi ligesom noget overordnet kode, og så har de ligesom en separat yderligere kodefil. Derudover, altså de projekter, hvor vi ikke lazy loader filer, jamen der bruger vi det stadigvæk i forhold til det her med at dependency manage, ligesom at sørge for, at en fil den kender til sine dependencies. Der compiler vi bare Require.js ud af det i sidste step, og så erstatter det med sådan en lille, det hedder Orman.js, som er sådan en lille placeholder, fylder 1 kilobyte. I fremtiden vil vi nok bruge System.js, da det er det, der står i NG eller Angular 2 dokumentationen lige pt. Så er der lidt udfordringer med SEO, og det er muligvis, det er ikke news, og det er ikke
kun relevant for Angular, men altså specielt på filtersider, hvor vi rigtig gerne vil bruge Angular til at sørge for at kalde noget Ajax, og alt afhængig af hvad brugeren klikker på, og så hente nogle produkter, der ligesom matcher de facetter, der er valgt. Det vi gjorde i gamle dage, det var, at vi havde noget backend renderet simpelthen bare produkterne, og så erstattede vi det med handlebars. Det virker stadigvæk med Angular, men det passer ikke rigtig ind i den måde, Angular ligesom fungerer på, fordi at det skal ligesom have hele datasættet, og det betyder, at man bliver nødt til at skjule de her oprindeligt renderede produkter, og så have hele dataen til at altid ligesom at skifte, hvor at, med handlebars, der kunne vi bare smide de resterende produkter oveni, sådan lidt mere cowboy-agtigt. Det nye er jo, at Google, den læser JavaScript-sider, og alt er bare awesome. Vores erfaring er dog på vores Sylvan-projekt, at det ikke helt virker. Hvis at du har nogle Ajax-kald, som ligesom er nødvendige for, at dit content bliver renderet, så er det ikke sikkert, at Google at den venter til det her det er færdigt. Og det kan man jo så det kan man løse ved ligesom at lave noget rendering via en headless browser, og så opfange det. Vi bruger pre-render I/O på Sylvan, men altså man kan også bruge sin egen PhantomJS implementering. Og som de skriver ind på deres side, så er det deprecated efter oktober 2015, og det er rigtigt nok, men det er stadigvæk, altså det er uden tvivl den mest bulletproof måde at få indekseret sine sider på. Og der er også nogle fordele ved det. I det her pre-render I/O flow, der vi opfanger egentlig bare via query string. Man kan også indsætte et meta-tag, hvor at Google den selv ligesom siger, at jeg skal have sådan en escape fragment URL. Men ved at egentlig bare at fange den her query string, så kan vi så egentlig bare servere det til Googlebot'en, som vi gerne vil have, den skal se. Og det betyder også, at vi kan, de her sider, filtersider, hvor vi egentlig har infinite scroll, der kan vi servere en fuld scrollet side, så alle produkter er synlige i det, Google ser. Og så kommer man ind på siden, og så har man egentlig, altså brugeren får den helt almindelige oplevelse. De får ikke sådan 230 produkter vist på en gang. Og det er super hurtigt. Altså det er jo cached, og det er en flad HTML-fil, der bliver serveret. Og alt det her, det er noget, som Google rigtig godt kan lide i sin indeksering. Og det kan implementeres gratis, og ellers så kan man betale lidt, alt afhængig af, hvor lang tid man vil lade ens cache holde i det her setup, og hvor mange sider man vil have cached. En anden ting, vi kan gøre, og det er i hvert fald det, vi vil gøre, eller er i gang med at gøre på vores nuværende site, som vi er ved at udvikle på, det er at precompose dataen. Og det vil egentlig bare sige, at i stedet for, at vi henter data via et Ajax-kald, så er data tilgængelig, så snart siden er færdig med at loade. Så når Angular er loadet, så har den dataen tilgængelig og kan rendere viewet. Så egentlig så vi outputter bare noget JSON i en JavaScript-variabel, som vi så consumer i vores Angular service. Det giver nogle fordele, altså det virker som om det går hurtigere, fordi at det kan godt ske, at siden den tager måske lidt længere tid om at load, fordi at den skal lave det her kald ind bagved på serveren. Men sådan for brugerens opfattelse, så det at man får vist en side, og der øjeblikkeligt bliver vist noget relevant content, det giver en eller anden subjektiv følelse af, at det går hurtigere, og så er der selvfølgelig også færre requests. Der er utallige artikler på nettet, der siger, at det her, det kan Google altså godt finde ud af at indeksere. Fordi at det der er problem, det er, at et Ajax-kald, det er uspecifikt. Det samme timeouts kan også betyde, at ting ikke bliver indekseret. Det her, det er måske utrolig basic, og jeg har det egentlig bare med, fordi at det er sådan lidt en blandet landhandel, hvem der er her i dag. Der er nogen, der er meget erfaren, og nogen, der måske ikke rigtig har arbejdet så meget med Angular. Og det er altid godt lige at blive mindet lidt om, hvad man skal tænke lidt over, når man laver Angular apps. Så der er sådan lidt med lidt performance pitfalls. Undgå gerne watch. Altså hvis man helt kan undgå det, så er det jo fantastisk.
Det kan man måske ikke, men overvejer, at man kan lægge ting ud i en service, og så få adgang til det på den måde. Expressions, hvis I kan bruge one-time bindings, det er det her med, at man ligesom tilføjer 2 koloner foran sin value, så gør det endelig. Når du bruger en one-time binding, så får du ikke en watcher, så den opdateres ikke ved hver digest-cyklus, og det er noget af det, der giver allermest rent performance-mæssigt. Man kan også overveje at bruge ng-bind i stedet for de her klammer, og det gør, at når den har de her klammer, så bliver den nødt til at lave noget interpolation i forhold til ng-bind, hvor den ligesom kan tage fat i et specifikt dump-element, og så bytte indholdet ud via noget inner-HTML, og det går altså betydeligt hurtigere. Og den kan også bruge one-time binding. Indbygget directives, ng-class, ng-show og sådan noget videre. Igen, one-time bind, hvis I kan. Specielt undgå at have dem inde i ng-repeats. ng-repeats kan man også one-time bind på datasourcen. Det giver ikke mening på en filterside, hvis det er produkterne eksempelvis. Men det kan godt ske, at det bare er noget data, der bare bliver leveret og så færdig. Derudover så brug trackby. Trackby giver rigtig meget i forhold til, at Angular kan holde styr på dommen. Den får ligesom et ID, som den kan registrere til eksempelvis et produktspot. Og det gør, at så slipper den for at re-render den del af viewet, hvis den er der igen i det nye data, der bliver leveret. Brug filter sparsomt. Det er en watcher. Undgå digest spam, det hænger lidt sammen med det egentlig. Det er bare, at hvis man har mange watchers, så derudover også aktivere digest, enten ved at kalde scope apply, eller ved at have timeouts, hvor man ikke har sagt false i, eller man har en masse af de her, man har ng-model og ng-change osv. inde i repeat, så kan det også virkelig gå amok. Og ja, brug scope eval async i stedet for timeout, hvis muligt. Det som den gør, det er, at i stedet for at den bare aktiverer et scope apply, så sætter den de her funktioner i kø, og så når der kører et digest, så kan man ligesom få aktiveret flere handlinger på én gang, og det sparer altså også en hel del. Og hvis man endelig skal bruge timeout, det kan jo godt ske, at man skal det, så prøv at sende false med som den sidste parameter, for det kan være, at det ikke er nødvendigt at aktivere en digest-cyklus. Spørgsmål? Hvordan er jeg om tid, Philip? Er det okay? Jeg har et secret slide der. Men er der nogen, der har nogle spørgsmål? Ja? Jeg tænker bare, når du nu laver noget med Angular, og så får Rate Preview til at rendere den til søgebord, det skal man vel oppasse meget på med, fordi hvis det er alt for forskelligt, så bliver det klart. Ja, det er rigtigt nok. Udover at Google ikke kan se det. Altså, for den får altid serveret. Den kan ligesom ikke, medmindre at de sådan, altså vi ved jo aldrig helt, hvad Google gør. Det er lidt problemet jo. Men medmindre at de lige har en anden søgemaskine, som også lige går ind og tjekker sitet som en helt almindelig browser, så vil de aldrig vide, at det ikke er det rigtige site. Men det er rigtigt nok, altså man skal selvfølgelig ikke returnere 2 vidt forskellige ting. Det er generelt bare en rigtig dårlig idé, og det giver heller ikke mening rent SEO-mæssigt. I det her tilfælde er det ikke et kæmpe stort problem, fordi at man, altså sådan en almindelig god SEO-praksis, det er, at man har noget rel, next og noget canonical og så videre oppe i sin head-sektion, og den skulle gerne ligesom kunne give det samme resultat, dog med noget mere fikumdik fra Google-botten af. I har ikke oplevet, når I for eksempel renderer 200 produkter, at kun viser 20 ved hjælp af Angular, at Google, altså den tager bare de 200 spiser dem, og altså viser de 200 produkter? Den gør det i den cached version. Okay. Der kan man se det. Jeg kan prøve lige at vise det. Vi har Sylvan her, og vi har Sylvan her, og den har rigtig mange produkter, den her side. Og det, der typisk sker på vores gamle sites, det er egentlig, at hvis man søger på nogle af de første 30 produkter, eller hvad mange det nu er,
så kan man både få den her side frem, og man kan også få produktsiden frem i Google. Men alt derunder, det fanger Google typisk ikke rigtigt. Altså den fanger stadigvæk produktsiden. Alt er, altså, du ved, rent SEO-mæssigt er vi okay, fordi vi gerne vil have, at folk kommer ind på, hvis vi laver en specifik produktsøgning. Det er selvfølgelig produktsiden. Men på det her site, der har jeg lavet en søgning, og her kommer den, hvad skal man sige, den side, der bliver returneret fra PreRender.io. Og den er ikke helt vildt pæn. Det er så fordi, at der er indsat noget tredjeparts script i Sitecore, og det laver desværre sådan en spændende ting her. Men det er Googlebotten sådan set lidt ligeglad med. Altså den kan se alle de her produkter, der er inde bagved. Og de er der alle sammen. Og altså, det vi kan læse os til ved PreRender.io, altså det her, det er jo anbefalet af Google. Og indtil videre har det i hvert fald overhovedet ikke været nogle negative konsekvenser, tværtimod. Ja, den bliver nok også. Ja, den fordel, at vi kan supportere Open Graph og sådan noget. Ja, lige præcis. Altså der er jo, det er også en fordel, det er, at altså fuldstændig JavaScript-renderede sider, de døjer meget med sådan nogle social sites. Ja, indtil videre. Andre spørgsmål? Ja? Hvad tænker du på specifikt? Angular eller? Ja. Altså det gør vi sådan set. Det er en del af vores baseline-pakke, men det er en baseline-pakke, der ligesom er beregnet på de her e-commerce-projekter. Så det hænder indimellem, at vi får et projekt ind, der er lidt anderledes, og så griber vi det anderledes an. Og lige nu der sidder vi også med noget single-page-app e-commerce, og det Philip han vil snakke lidt om det senere, hvordan man kan løse det. Og altså, vi vil selvfølgelig hele tiden gerne lette os, og en af de ting, der bliver rigtig spændende, det er, når vi får lov til at bruge noget Angular 2, og som også i høj grad tvinger os til egentlig at lave single-page apps, fordi det egner sig sådan set ikke rigtigt til de her backend-renderede views. Og en anden ting, som vi også ligesom allerede er ved at, altså det er på de projekter, vi sidder på nu, det er, at vi bruger TypeScript, og altså, så der er hele tiden en kontinuerlig udvikling. Så altså, vi er selvfølgelig lidt tungere om at omstille os. Vi tager ikke lige React ind, eksempelvis. Vi skulle gerne sådan alle sammen kunne arbejde på alle løsninger, mere eller mindre, så der må gerne være en eller anden form for ensartethed. Det duer ikke, at der sidder en lille gruppe og så bare siger, vi kører ren cowboy her, og så kan resten af firmaet ikke rigtig supportere den løsning, og det er problematisk med de kunder, vi har, fordi at lige pludselig så skal de have lavet flere 100 timer, og så de oprindelige udviklere enten er her, de har ikke, eller også så er de sat op på sidder på et andet projekt, og så skal vi altså ligesom alle sammen kunne arbejde på den samme kodebase, mere eller mindre. Men ja, altså det er jo selvfølgelig, hvis det er et lille bitte reklamesite, så tænker vi selvfølgelig grundigt om, inden vi går i gang. Typisk vil vi kun beholde sådan noget funktionalitet, hvis at vi ved, at der kommer noget mere senere. Altså hvis vi ved, at det er en stor kunde, og lige nu der skal de bare have det her hurtige site, men vi ved, at der ligger flere tusind timer ude i fremtiden, så vil vi nok beholde den her bootstrap-del. Ja. Andet? Ja? Ja. Nej, altså det vi gør på de projekter, hvor at vi ikke sådan lazy loader ting ind, det er, at vi bruger stadigvæk Required.js i forhold til at holde styr på dependencies. Og det er faktisk lidt en fordel nu, hvor vi er gået over til TypeScript, fordi TypeScript ligger op til, at man bruger eksterne moduler.
Og så om man lige bruger Required.js til at load de her moduler med, eller om man bruger System.js, eller om man compiler det hele ind i en fil via noget, altså først compiler til S6 og så noget Babel og så videre. Så det er egentlig sådan lidt ligegyldigt i forhold til, hvordan man skriver sin TypeScript. Den er ligeglad. Det er blot en setting, hvor du siger, jeg vil gerne compile til det her. Ja. Ja. Nej. Ja, vi har et projekt nu, som kører udenom Required.js, et TypeScript-projekt, men det kræver så, at altså det har en længere build-proces. TypeScript tager allerede 3,5 sekunder eller sådan noget, hvis man har 100 filer eller et eller andet i den stil. Og når man så derudover også lige skal måske køre det igennem et eller andet yderligere build-step for ligesom at få den her færdige fil. Ja, altså så det betyder i hvert fald, at hvis man sidder med noget live reload og sådan noget, så det er lidt mere træls at arbejde med. Men det er rigtigt nok, at du får en hel masse requests, specielt fordi vi er meget stringente med, at vi opdeler et komponent per fil, som det også står i Angulars style guide. Og det betyder selvfølgelig, at hvis man har x antal controller, directives og så videre til bare et modul, jamen, så er det mange requests bare til det ene modul, og du kan have rigtig mange moduler. Så ja, virkelig mange requests. Og det betyder, at oplevelsen på dit dev-miljø, den vil være anderledes. Men så er det jo bare mega fedt, når man viser det til kunden, og så det går hurtigt. Man kan sige, at hvis man gør tingene rigtigt, så skulle det ikke have nogen som helst betydning for, at der burde ikke opstå nogen fejl eller sådan et eller andet. Altså, også selvom vi minifier, vi bruger ng-annotate til at sørge for, at ting er injected korrekt. Så ja, jeg er helt enig med din pointe i, at man får en hel masse request i dev. Og det er noget, vi har snakket om. Og nu kører vi det som sagt på et projekt, og så må vi se, om udviklerne de bliver sindssyge af det, eller hvordan de lige håndterer det. Ja, andet. Ja, så tror jeg, at jeg er gået rigeligt over tiden. Skal vi give Martin?